godt vinde, jeg tror. Ja. Sådan det jo. Hvem tæller nu? Velkommen til Storbyen. Tak. Hvad skal du vise? Jeg tænkte på at have en ny udstilling. Hvad med du? Ja, DJ snakker. Hej. Ja, hvad så? Og lyden med 10 sekunder. Ja, min dame, jeg bare skal lave med 10 sekunder. Har du en dame? Jo. Er det en pige? Jeg elsker at knippe min dame med venstre højre. Fedt. Op og ned. Fedt. Ja. Ud fra Male. Hvor var det, du kom fra? Kom du fra Somalia? Jeg er faktisk halvt Somalia. Er der Somalia? Ja. Det må være en fejl. Hvad gør du? Skal du have mad? Har du råd til det? Hvad kigger du, DJ? Kom, lad os videre, DJ. Hvem stemmer du på i år? Jeg stemmer på mig selv. Okay, stiller du op? Jeg er kristen. Du får tabt den her kristen. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Råbte de. Spørger de alle sammen. Ham vil jeg stemme på, ham der. Valerie. Jeg vil gerne have nogle piger. Jeg vil gerne have nogle piger. Danish. Danish. Du skal snakke dansk. Vi er Danmark. Det er gas på den, var. Der er virkelig mange mennesker, synes jeg. Du skal lige lidt for sådan lige mere så meget. Ja. Det er ret spændende det her. Og så DJ, han er rigtig flink, synes jeg, til at hjælpe mig med at finde ud af byen. Mohammed og... Så er vi her! Og her har I været mange gange. Så er vi landet. Så er vi landet til McDonald's. Jeg har penge. Giver det. Hvad skal jeg give? Jeg skal bare til den største der. Har kun 9,5. Vi har skrabet alt sammen. 9,5. Ham der er helt færdig. Det er helt fedt. Lad os tage bussen til Supreme. Ej, man. Nej, det går. Det går. Sikkert så. Det vil gerne give. Ja. Han er sød, ham næren her. Han hæver her. Og så giver han. Giv en gang. Jeg giver også McDonald's. Også McDonald's. Tror du, jeg er millionær? DJ, jeg skylder dig. Så Claus han er på udebane. På hjemmebane. Forstår du, hvad jeg mener? Han er allerede begyndt at tale ligesom dem. Ja, det handler i bund og grund om at minimere de timer. Han er bunderød. Han er snøj. Så han skulle lige have penge. Spise penge af de der. Kom lige penge. Det kunne være det 400 med det eneste. Jeg tror, jeg var millionær. Men jeg har brugt over det 400. Du har også spist. Spiser hvad du mister. Lækkerier. Lækkerier. Er vi ind? Står det der? Det er italiano. Det smager godt. Mad, det smager godt, man. Næste gang tager du 4 med her. Tager piger med det, skal. Det gør jeg da. Det er det, jeg gør. Ej, kæft, mand. Ala. Hvad fejler du, mand? Nu går vi lige rundt her i Aarhus til sidst. Det er bange, når der bliver mørkt. Der er mørkt stilgård. Jeg gør det, men det bliver ikke så mange mennesker, når der er mørkt stilgård. Wow, en flot trøje. Du fik ikke skruet en dame med det, også? Jeg har problemet, fordi jeg har en pige, som jeg Voldskrig. er rigtig mange. Jeg har ikke lyst til at score en anden pige. Har du hvorfor? Og lyden. Hvad er det? Ikke være pære. Hey, den søde pige der, men jeg har brug for at snakke med en der, men hun gider det ikke at snakke. Get a break. This guy look me like a stupid, you're my brother, man. Smile. Hans bror. Han tæller. Rigtig godt. Nu er min ven. Hvad snakker du om, man? 3-3. Ikke så. Den virker faktisk. Så kommer min ven. Vil du ikke gøre? Især til mig. Sned ham. Næste gang især mig, der hvor jeg går udenbys. Mikrofoner, køber mikrofoner og sådan noget. Rigtig godt. Jeg tager til Randers næste gang og spørger folk om, hvordan de har det. Hvor jeg skal til afsted. Så det har været en rigtig god dag. Tak til DJ. Tak til Mohammed for at vise. Jeg kommer også tilbage og interviewe alle folk her. Det er helt sikkert. Peace. Kom bare. Peace up, Papa. Wow. Hala. Det var en god dag. Det kunne ikke blive bedre. Lækker afrada. Det var en god dag i dag. Var det ikke en god dag i dag? Så er det så hjemme. Der var en pragtfuld dag.
gøres igen. Men indtil da vil jeg bare lige sige noget. Adjø.